Velkommen til konference. Visionskonference har vi kaldt konferencen, fordi vi gerne vil se langt. Rigtig hjertelig velkommen til Det Nordjyske Hus. Hvordan skaber man størst mulig sammenhæng mellem statslige opgaver og lokalområdernes særlige forhold og forudsætninger? Vi har jo faktisk det formål at skabe en egentlig vision. Det synes jeg er ambitiøst, hvis vi kan skabe en vision for, hvordan staten skal udfolde sig i provinsen. Kan vi nå frem til en fælles vision for staten i provinsen, så placeringen ikke bliver resultat af en kamp regioner imellem og mellem regioner og stat, men til fælles bedste? Det er lykkedes os nu at få samlet tinglysningen et sted i Danmark. Det er lykkedes os at gøre den digital. Der er ikke spor papir mere. Det hele foregår via internettet. Jeg ser godt nok dårligt uden briller, så øjeblik. Har du taget mine briller igen? Ja, tak. Altså, jeg talte sproget der ung, men nu er det vist glippet for mig. Jeg tror ikke, man får én vision, der siger, at der er én vej fremad. Man arbejder i retning af, at der er flere mulige strategier, og man skal tænke konkret på, hvad man kunne gøre i forhold til forskellige typer statsaktiviteter. Det her er et win-win game, og det er en meget vigtig pointe at holde fast i. Hvis der var nogen, der havde det politiske mod til at beslutte sig nogen til, jeg tror, det ville kunne gøre en stor forskel, men det er meget, hvorvidt man på Christiansborg kan hæve sig op over, hvad skal man sige, lokalpolitikken, og ikke mindst det massive pres, der kunne hen og være fra embedsværket om at holde tingene der, hvor de nu er. For det er selvfølgelig det letteste for alle, der har personaleledelsesansvar, vil synes, at det vil være rigtig træls at skulle flytte. Men som vi også så med eksemplet i dag med tinglysningsretten, det kan jo lade sig gøre, så jamen, det kan lade sig gøre igen. Det har været så spændende og så fantastisk at få oplevet, komme ud og snakke med hinanden, og det er rigtig mange spændende input. Så jeg vil tage den med hjem i LO-bestyrelsen. Jeg vil have snakket højt om, hvad det er, vi gør for statslige arbejdspladser her i Nordjylland, og hvad betyder statslige arbejdspladser. Derudover så vil jeg også tage den sammen med de andre sektioner i LO her i Nordjylland, for at tænke den videre der, for det er så vigtigt for os at tænke de her ting sammen. Så er der også en stor usikkerhed med de her vikariater, fordi vi bruger utrolig meget tid på at oplære, men vi ved ikke rigtigt, hvor længe vi har råd til at beholde dem. Nu er jeg jo selvfølgelig fra tinglysningsretten, hvor vi kan se, at det er lykkedes at få en stor statslig arbejdsplads ud i provinsen. Og godt nok havde vi nogle startproblemer, og selvfølgelig har man altid det, når man samler det hele et sted. Men efter cirka 5 år, jamen, så kører det hele jo bare helt som det skal. Og jamen, jeg vil jo sige, at vi har Danmarks bedste arbejdsplads nu. Altså, at man måske om et år kunne holde en konkurrence mere og se, jamen er vi nået videre? Altså ligesom hold fast i det hele tiden. Altså, jeg tror, det skal være noget i større plenum. Hey, stop! Jeg har for eksempel ikke nogen papirstyrer. Tag min. Okay, tak. Det var faktisk ret sødt. Tak. 3, 2, 1. Det har været rigtig, rigtig spændende og sjovt. Vi har taget anførbindet på. Nordjylland skal være proaktiv. Vi skal ikke vente til trusler om nedlæggelse af arbejdsplads. Så har vi givet en gave til konferencen. Vi har nedsat en arbejdsgruppe. Vi snakker også meget om partnerskaber regionalt, og det er mange villige til, vil være budskabet. Altså prøve at stå noget mere sammen. Også ud fra sådan hovedbetragtningen om, at Nordjylland, det kunne også gælde andre regioner, har mange kompetencer, som man kan bygge på, når der skal etableres argumentation for, at vi kan løse statslige opgaver mindst lige så godt, som man kan i København. Vi er på vej, og det, der er vigtigt, det er, at vi har noget at tilbyde. Vi er ikke et offer, der skal have noget. Prøv at høre her. Vi gennemførte i løbet af super kort tid sammenlignet med alle andre europæiske lande, inklusive de øvrige nordiske lande, en strukturreform, og det kom faktisk til at fungere rimeligt i løbet af kort tid. Tror I ikke, vi på den dobbelte tid kan udflytte 5 mellemstore statslige styrelser? Det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Jeg synes absolut, at der kommer kreative, gode idéer på banen i dag. Og jeg synes, det der måske er det mest interessante, det er, at man også har udvidet sit perspektiv på det der med statslige arbejdspladser. Der er mange videnshuller inden for det her område. Nogle af de oplysninger, vi har fået i dag omkring, hvor mange arbejdspladser, der egentlig skabes ved, at medarbejdere flytter med ud
har jo måske været overraskende. Det er måske noget, vi burde følge mere op på. Og vi havde mange politikere med, men det var ikke sådan en opposition mod opposition, bang. Det var faktisk ekstremt konstruktivt, det vi så her. Nordjylland, Nordjylland, vi er os selv, men åbne for alt, der kan skabe et bed. Kan det give noget synergi i forhold til noget af det, vi har? Vores gode universitet og så videre. Der er spørgsmål om sundhedsdel og sådan noget. Og hvis vi kan det, så skal vi arbejde målrettet alle niveauerne sammen med mange andre gode mennesker på, at det bliver en realitet. Både sætte mål på, hvad det er, vi gerne vil have, og hvornår det er, vi skal have det. Det vil jeg være med til at holde regeringen fast på. Jeg vil altså hellere være en ordentlig nordjyde, end at være en skidt politiker. Ole B., hvordan lyder det i dine ører? Det vi skal passe på med, det er den her klynkedel at sige, at det er synd for os. Så kan vi i hvert fald konstatere én ting, det er, at vi får ikke hjælp for Slotsholmen i det her. Jamen, jeg tror, noget af det, vi har fået ud af dagen i dag, det er, at det der med at protestere, når der er nogle statslige arbejdspladser, der er nedlagt, det er ikke det, vi skal gøre. Vi skal gå ind og sige, her har vi nogle spidskompetencer, her er vi smadret gode, vi har i øvrigt et netværk i Nordjylland, der gør, at vi kan løfte opgaven bedre. Jamen, det ser jo sådan ud, at den her opgave, som det også er sagt nu, den skal vi ikke løse fra situation til situation. Og det drejer sig ikke om at kæmpe en kamp hen tværs over en statslig institution fra lejlighed til lejlighed. Det er en fælles national opgave, fordi vi skal bringe landet til at forstå, at det er altså i landets samlede interesse, at vi ikke står på nakken af hinanden i København og suger kapital, alt kapital, hjernekapital, alt sund kapital ud af resten af landet. Det er godt, at vi taler om, at der er flugt fra udkanten, og folk flytter ind til byerne, men regionalt set, så bliver det jo lidt det samme. Det er jo ikke sådan, at befolkningstallet pludselig på den måde, så er folk bare væk. Det er ikke, man vågner en morgen i Løgstør og tænker, hvor fanden er de andre henne? Altså... Det var meget anderledes end normalt, fordi der var så meget fokus i salen på at få gjort noget og få skaffet nogle resultater, at det faktisk, man kunne mærke, at fokus var ikke så meget på, at det skulle være afslappet og sjovt. Normalt blev stand-up-community kostet ind for at få folk op af dvalen efter frokosten. Der var ikke nogen dvale efter frokosten, de alle arbejdede, mens de spiste og var super engagerede, så det var lidt meget atypisk faktisk. Altså det er også noget, som gør, at det er en dag, man husker og går hjem med en gejst. Og det kan vi jo passende tage med os, for hvis ikke vi kan få andre til at more sig og synes, det er sjovt, så kommer vi jo ingen vegne. Dertil er livet altså for kort for alle, selv Christiansborg-politikere. Ja.